Jeg hedder Stefan Østergaard Jensen, og jeg arbejder her i Natur- og Erhvervsstyrelsen, og det har jeg gjort i cirka 3 år nu, og jeg er 32 år gammel. Der er forskellige opgaver, som veksler mellem at være beslutningsoplæg til direktionen her i huset eller til departementet og ministeren, men det kan også være at sidde og skal forholde sig til nogle sådan meget faglige guidelines, som kommissionen har udgivet, hvor man skal sidde og finde ud af, okay, hvad betyder det her for vores støtteordninger i det danske program. På den måde kommer der også mange sådan ad hoc ting, og det kan jo selvfølgelig også være hastebestillinger fra departementet eller fra nogle af de andre, der er med til at administrere vores ordninger. Jamen, jeg kan godt lide det ved mit job, at det er meget varieret, at det ikke kun sådan er en type opgaver, men det er sådan en god blanding af noget meget fagligt, at man skal sætte sig ind i, hvordan er nogle regler, og hvad betyder det for den måde, vi administrerer de her støtteordninger på i Danmark, og hvordan det lige pludselig også kan blive politisk. Den politiske betydning er nogle meget komplicerede ting. Og den alsidighed i det, synes jeg er meget spændende. Og så er jeg også sådan en, der godt kan lide, at jeg aldrig helt ved præcis, hvordan min arbejdsdag bliver, når jeg møder op om morgenen. Men at der hurtigt kan komme nogle ting ind for højre. Hvis jeg skulle anbefale Natur- og Erhvervsstyrelsen til en ven, jamen så vil jeg sige, at det er et sted under rigtig store forandringer. Så det betyder, at der er mulighed for at komme ind og være med til at påvirke arbejdspladsen. Så man skal være forberedt på, at det er dels nogle rigtig faglige ting med nogle svære regler, man skal sætte sig ind i, og så krydret med noget politik. Og det synes jeg gør det meget sjovt og spændende, og det skal man være forberedt på.